Hvad så YouTube? Vi spiller Hunger Games. Yes. Inde på en server, jeg ved ikke, hvad serveren hedder. Fuck, jeg fik ingenting. Jeg har ingenting. Jeg har en bue, jeg har kun en bue. Ja, den der vej. Lige nok til den der vej. Op. Jeg er udover. Kom. Jeg har en bue, men ingen pile. Bare følg mig. Den her det er bare vigtigt, at du følger mig. Følg mig. Hvor er du? Nej. Nu bliver vi adskilt, det er ikke vigtigt. Her. Den her vej. Der er en med læderrustning der. Han kommer efter os. Ja, han gør. Au, løb! For fanden. Jeg løber. Jeg skal op til den dobbelt til. Nej, jeg dør. Jeg kan ikke hjælpe dig nu. Han havde et sword. Hvor er du henne? Han løber der. væk. Gå bagud. Herud. Efter du har taget den chest. Nej, den. Hvor er der en chest? Den er mig der. Du kan se de der sluser, ikke også? Gå til højre ved dem, så er der en dobbelt til 20 derhen. Ej, det er dumt at prøve at forklare dig det. Ja, den er mig. Nemlig. Du må ikke gå ind i den. Hvorfor? Ikke gå ind. Fordi så sidder han lava til derinde. Og så kan du komme ud igen. Du skal op her. Hvad hedder du? Her. Herovre. Der ved træet, ikke også? Gå op ad bjerget. Okay, op ad bjerget, okay. Nu skal jeg lige se. Der er nemlig en vej. Sådan der YouTube. Han er desværre død, så... Ja, altså op. Det er ikke så godt, YouTube. Du skal videre op på næste niveau. Det kan du gøre derovre. Herovre? Til højre, ja. Og så op på næste niveau. Okay. Og så gå til højre. Der kan du se, der er sådan nogle huller. Der skal du ind. Ja, okay. Og de her pleasure places, skal vi se. De her pleasure places, de får dem der til at falde, så du skal, så du skal skynde dig og løbe og prøve at undgå pleasure places. Og så løb. Så prøv igen, der er ranker herovre. Så prøv igen. Indtil du når over på den anden side herovre. Den her. Og så kan du nemlig komme op til en dobbelt tier 20. Som jeg selv synes er rimelig god. Pis. Hvis der behøver lige gå op på det, hvordan er det, du skal? Ja. Alexander, du går forkert. Det er mig, der har sagt forkert. Hvad er det? Du skal... Hvordan kommer man derop? Du skal derop, men hvordan fanden kommer du derop? Jeg skal lige se. Bare prøv at blive ved. Fordi det er rigtigt. Bare blive ved med det jeg viste dig, du skulle gøre. Du skal over til de der pistons. Jeg er ligeglad. Nej, det skal. Jeg er ligeglad. Nu vil jeg bare løbe videre. Der er også chest hernede, det ved jeg. Det er jo, de er døde. Der. Chest. Der er mange. Nej, jeg kan se det. Jeg kan se, hvor der du skal hen. Ja, men nu har jeg mega mange gode ting. Nå. Jeg har en wooden axe, et wooden sword og en bue. Jeg siger bare, at den der dobbelt tier 20, ikke også? Der ligger tit 2 diamonds i, og fuld jernrustning. Der er en chest her. Stone axe. Han står bagved dig! Der er kamp bagved dig! Jeg smutter bare. Jeg vil hjælpe ham der. Ja, bare prøv, fordi hvis du kan få nogle af deres ting der, så... Slå ham ihjel! Kan du slå ham der ihjel, så får du hans ting. Jeg har ikke lyst til at røre ham. Han rørte ikke mig, så rører jeg heller ikke ham. Jamen, han har ikke særlig meget liv. Du kan få hans svær og alt det der. Jeg kan nemmere få ting herinde. Jeg er bare fanget herinde med det.
Yes, god rustning, mand. Er guld ikke bedst? Nej. Okay, så Altså, ja. de får... Jern er bedst. Jern og chain er bedre end guld. Og diamond er bedre end alle. Jo, der er en chest. Nede for neden. Der er nede for neden. Gå ind i rummet igen. Helt nede for neden til venstre. Var der gode ting? Nej. Der er kun rustning. Noget jeg allerede havde, der var bedre. Nå. Jeg sagde det også bare. Ja, der er en chest derhen. Der er en chest derhen. Gå ned igen. Der er en chest dernede. Derhen, ikke også? Ved den Der under sidste bordet. seng. Ja, nemlig. Stone sword. Der er også Yes. en diamond. Der er også en diamond. Yes, det er godt. Det er vigtigt. Arrows. Yes. Der er ingen... Op på taget er der ingen chests. Så Nej, det er meningen, det er dumt at gå derop. Det er meningen, jeg sætter ild. Optager du stadig? Ja. Lige nu. Okay, så følg efter mig, fordi jeg ved, hvor der er en chest mere. Ja, men nu kan jeg jo ikke se dig, nej, vel? nej. Gå ned ad den der bane der. Nå, nej. Okay, de har lukket dig ind til. Men så er der en chest inde i det der, hvor der er lava nu. Det var Der er mig, der der en lukkede dig chest. indtil. Det var mig, der lukkede dig indtil. Nå. Fandt du chesten derinde i? Nej. Der er en chest om bag ved crafting table. Den var ikke lootet. Deathmatch! Nej. Kæft, du er færdig. Nej. Du er så færdig. Gå klar. Gå fucking klar, mand. Du Jeg blev skudt med det samme. Du får. Help me. Og vent. Færdig. Nej, han har diamond sword. Det overlever du ikke. Pas på. Du flygter bare. Hold dig i live. Jeg slår ham ned, når han kommer op. Jeg prøver at se, om jeg kan skyde ham. Jeg prøver at flygte. Nej, for så kommer der lyn. Du dør af lyn. Nå. Jeg blev skudt i røven af en lyn. Jeg sagde det. Pas på, han går på siden. Ja, jeg ved det. Så. Du dør. Løb. Jeg har ikke lyst. Løb. Så på. Lige om lidt, så er du færdig. Hvor meget liv har du? 2. Fucking bare flygt, mand. Bare flygt hen. Nå, det var ikke smart. Nej. Det var for langt væk. Nå, vi prøver en ny en. Så er det vist tid til at sige bye bye, YouTube.